Hej og velkommen til min kanal Mit Hobbyunivers. Jeg hedder Marianne. Jeg vil lave en lille serie om de billeder, jeg har lavet gennem tiden fra blandt andet Diamond Art Club og Dreamer Design. Og jeg har også et enkelt billede fra Minimate, men det har jeg ikke lavet endnu, men det kan jo være, det når at blive lavet, inden jeg kommer så langt. Jeg vil simpelthen starte fra starten af fra mit allerførste billede, som jeg købte tilbage i 2021 af en privatperson, som solgte ud af sine billeder. Og der havde jeg set firmaet over for USA, Diamond Art Club der, men dengang der var det meget dyrt at få hjem til Danmark. Der skulle både betales fragt, og der skulle 12 oveni og sådan noget. Så det rendte hurtigt op, så jeg vidste ikke, om det var noget, der var mig, så nu var der en, der havde fået det hele hjem, og så tænkte jeg, så købte jeg det af hende. Og det gik jo igennem, og så endte det ud med det her billede. Det her billede, det hedder Flights of the Flights, og det er kunstneren Randall Spangler. Randall Spangler, han er meget kendt for de her drager, hyggedrager, som jeg kalder dem. Jeg har flere billeder med ham, som jeg også har lavet. Og størrelsen på det er 56x56, og det er med rundsten. Det her billede, det har nogle specialsten. Det er de her guld nogen, der viser nogle flyvende drager, der flyver deroppe i luften. Og Diamond Art Club, de har også sten, der hedder abesten. Og det er blandt andet den her hvide, som der indrammer krukken her. Og jeg kan ikke huske, om der er flere, for jeg har ikke lige farvekortet her. Men det har taget cirka en måned at lave. Og det var jo simpelthen en ren fornøjelse at begynde på det, efter man har prøvet mange af dem over fra Kina, som har været meget blandet kvalitet. Så for eftertiden, der køber jeg kun licensbilleder fra de firmaer, som der nu sælger ud af sådan nogle. Jeg har godt nok nogle Kina-produkter, så når de bliver også lavet gennem tiden, men de kommer ikke på den her liste. Men det her, det var som sagt mit første billede, og sådan her ser det ud, når det er færdigt. Jeg har så valgt at ramme det her billede ind, fordi at det var simpelthen, igen, som sagt, det allerførste, jeg har lavet. Så det hænger og pynter på min væg. Men det var det, jeg havde til jer i dag. Kan I godt have det godt? Hej hej.